Dyrene ville ikke være i live, hvis ikke vi spiste dem. De burde være taknemmelige for at have fået livet til at starte med. Lad os prøve at bruge den her logik i en menneskelig sammenhæng først. Tænk på et barn født ind i en misbrugsfamilie, hvor vold hører til dagens orden, og hvor omsorgssvigt til sidst ender i, at forældrene dræber barnet. Burde dette barn være taknemmelig for at overhovedet at have fået et liv af sine forældre? Eller et barn født i Syrien, der bevidner sine egne forældre dø i borgerkrigen, som flygter via båd til Europa, men som drukner undervejs? Skulle dette barn være taknemmelig for at overhovedet at have oplevet at være i live? Hvad med et barn, der vokser op i menneskehandlers vold, der aldrig oplever, hvad frihed er, og som lever hele livet i prostitution? Skulle det barn være taknemmelig over, at bagmænd giver retten til liv? Vil vi selv være taknemmelige for muligheden for at oplevelsen af et liv i disse situationer og omgivelser? Er det det første, vi ville sige, hvis vi mødte et af disse børn? Du burde være taknemmelig for, at du overhovedet har fået et liv at leve. Hmm. Lad os så prøve den logik af, i en sammenhæng med ikke-menneskelige dyr. Hvis nu jeg aflede hunde kun med det formål at misbruge dem og dræbe dem, ville det så gøre mig til et godt menneske, da jeg jo trods alt gav hunden et liv til at starte med. Hvad med katte? Lad jeg sige, at jeg aflede katte. Jeg holdt dem i metalkasser så små, at de ikke engang kunne vende sig. Jeg lemlæster dem, jeg holder dem indespærret, de oplever aldrig frisk luft eller sollys. Og til sidst hænger jeg dem op i benene og skærer deres hals over. Er det da moralsk rigtigt? Er jeg et godt menneske for, hvad jeg gør, da jeg jo gav kattene et liv til at starte med? Et liv, som de ikke ville have haft, hvis ikke jeg havde aflet dem? Vi behøver egentlig bare at sætte de dyr, vi elsker, i samme situation som de dyr, vi spiser, for at se, at deres liv ikke er noget at være taknemmelig over for. Og at vi ikke bliver gode mennesker i at sætte dem i den situation, blot af den grund, at vi gav dem et liv at leve. Vi behøver blot at bruge vores empati for at se, at det ikke er sådan, at dyr bør leve. Vi har ikke moralen på vores side, eller er gode mennesker, når vi afler dem til et liv med så meget smerte og lidelse. Se, problemet med dette argument er, at det mest kommer fra folk, der har et godt og behageligt liv selv. Fra folk, der aldrig kommer til at opleve den smerte og frygt, som dyrene udsættes for, og som de synes, dyrene burde være taknemmelige over. Spørg dig selv, hvad hvis det var dig, der blev tvangsintermineret, dine børn blev taget fra dig, du blev udnyttet dag ud og dag ind? Vil du da være taknemmelig? Vil du være taknemmelig mod dem, der forårsager din lidelse og smerte? Hvad hvis det var dig i lastbilen på vej mod slagteriet, eller dig på slagteriet med en boldpistol presset mod din pande, eller kniven mod din strube? Vil du være taknemmelig for det liv? Som jeg siger til folk, der mener, at dyr burde være taknemmelige. Tag til et slagtehus. Se dyrene i øjnene, i det de bliver genet indenfor. Se dyrene i øjnene, når det er på vej i gaskammeret, eller skal til at blive dræbt. Se dem i øjnene og fortæl dem, at de burde have været taknemmelige over, at vi har givet dem muligheden for at leve. Virkeligheden er bare, at disse dyr aldrig fik muligheden for at leve. Disse dyr er opvokset i et evigt helvede, og vi er djævlen. De er ansvarlige for, at de bliver udsat for ondskab og lidelse. Dyrene har blot lysten til at være frie, ligesom vi har det. De ønsker blot at leve deres liv og lave de ting, der falder dem naturligt. At tilbringe deres tid med deres familier at være udendørs, at gøre de ting, de ønsker at gøre. Dette er grundlæggende fundamentale rettigheder, vi selv ønsker. Så med hvilken ret tager vi disse rettigheder fra ikke-menneskelige dyr? Det eneste tidspunkt, disse dyr måske har grund til taknemmelighed, er, når deres liv er slut. Når de ikke længere skal udsættes for den smerte og lidelse, de har oplevet hele deres korte liv. Det eneste tidspunkt, disse dyr er taknemmelige, er, når de ikke længere skal se deres undertrykker i øjnene. Så fordi vi aldrig selv kunne ønske os at leve deres liv, fordi vi aldrig ville udsætte os selv eller vores kæledyr for dette, så kan vi heller ikke moralsk forsvare at dræbe og spise dyr med begrundelsen, at de burde være taknemmelige. Vi ville aldrig selv være taknemmelige, og vi ville ikke være taknemmelige, hvis vores kæledyr blev udsat for den samme smerte, frygt og lidelse, som vi udsætter dyrene for.